I Silkeborg Kommune der har vi sidste år søgt penge hjem fra EU Creative Europe til et projekt, som vi har valgt at kalde Our Voices. Det er et projekt, som omhandler kunst i almene boligområder. Og det er et projekt, vi laver sammen med den boligsociale helhedsplan her i Silkeborg Kommune og Kulturfabrik Hildesheim i Tyskland, og så et norsk universitet, Welfare, NTNU i Norge, fra Trondheim. Og projektet det handler i grove træk om kunst i almene boligområder, og det er i høj grad et projekt for og med unge mennesker. Og det vil altså sige, at vi skal i projektets levetid undersøge, hvordan kunst kan være med til at påvirke den velfærd og det liv, som de unge og de andre mennesker, der bor i de her områder, de lever til daglig. Og det er jo et kulturprojekt, fordi det står på skuldrene af nogle kulturprojekter og nogle kulturmetoder, som både kommer fra Silkeborg, men også fra Hildesheim. Men det er også i høj grad et projekt, som handler om, hvordan vi kan få gjort de unge menneskers trivsel højere, og hvordan vi kan sikre, at de får empowerment og mod til at gå ud i livet og få et fritidsjob eller få en uddannelse. Så det er også rigtig meget med det sigte, at vi har startet det her projekt. Så altså koblingen mellem kultur og beskæftigelse og livskvalitet, kan man sige, også er vigtig. At projektet er et samarbejde på tværs af lande i Europa, tænker vi er en utrolig spændende dimension, som vi ikke er vant til at arbejde med før. Vi er meget lokale, det kan være, at vi har samarbejdet med andre kommuner normalt, men det her, at det er europæiske samarbejdspartnere, tænker vi kan give deltagerne en udvidelse af oplevelsen, at den bliver ligesom endnu større, fordi at man kommer til at møde kulturer, som er anderledes eller er ens. Det kan også være en god ting fra det, man kender. Når vi arbejder i en europæisk ramme omkring sådan et projekt som Our Voices, som står på skuldrene af unge stemmer, som er et Silkeborg-projekt, så giver det os den mulighed for at række ud i verden til nogen, som har arbejdet med nogle af de samme metoder inden for unge og velfærd, som vi har gjort her, men i større skala for eksempel. Så vi er simpelthen interesseret i at komme ud til nogen, som også har arbejdet i almene boligområder og finde ud af, jamen, hvad for nogle metoder har de udviklet, som fungerer for dem. Fordi det er et område, som vi ved, trivsel, det kommer til at være på alles læber i årene fremadrettet. Vi bliver nødt til at finde nogle metoder for, hvordan vi kan fremme trivselen, også i de her almene boligområder. Det vi gerne vil have, at de unge, der deltager i projektet, skal have ud af det, der har vi sådan det helt enkle en fed oplevelse. Men vi har selvfølgelig også nogle lidt større visioner for dem. Når vi arbejder med unge, så arbejder vi meget med det, vi kalder for livsmestring og dannelse, demokratidannelse og forståelse. Så det er jo egentlig det, vi gerne vil have proppet ind i alt, hvad vi gør, også med det her Creative Europe-projekt. At de kommer derfra og har fået nogle redskaber, som de måske ikke havde fået uden, som gør, at de ser livet på en anden måde eller en mere nuanceret måde. Og især det her med, at de får en forståelse og en fornemmelse af dem selv i verden, både lokalt, men også i den store verden, og følelsen af, at muligheder for at skabe det liv, man ønsker, er faktisk muligt.